Tak fordi du vil hjælpe os med at gå på kampagne. Vi har her samlet de 5 vigtigste råd til dig, når du skal ud og gå dør til dør. Det første, personen skal åbne døren op til, er dit glade ansigt. Det er meget lettere at sælge en sag, eller få folk til at stemme på en kandidat, hvis du er glad og positiv. Så derfor ikke solbriller på, så folk ikke kan se dine øjne, og stå ikke og ryge foran personen. Et af de vigtigste virkemidler er at fortælle, hvorfor lige netop denne sag ligger nær dit hjerte. Man kan smide en masse tal og fakta i hovedet af personen, du er nået til, men hvis du fortæller, hvorfor den er vigtig for dig, er der større sandsynlighed for, at personen også forstår, hvorfor den burde være vigtig for ham eller hende. Du er ikke ud i en længere politisk diskussion med personen. Du er ude for at aflevere et politisk budskab og fortælle om en enkelt kandidat, så hold fokus og sørg for at lade alt andet ligge. Tag det ikke personligt, hvis du bliver uenig med nogen eller kommer ud i en diskussion. Partipolitik er én ting. Denne gang er du ude at gå på kampagne for kandidaten, og det er det, du skal holde fokus på. Kommer du ind i en stime, hvor du er uenig med en masse personer, så tag heller ikke det personligt. Sørg for at blive færdig med et område og komme ud med så mange af de materialer som overhovedet muligt. Sørg for at få afleveret de materialer, inden personen lukker døren. Om personen normalt vil stemme konservativt, er sådan set lige meget. Der er større sandsynlighed for, at personen vil blive overbevist, hvis vores kære kandidats ansigt ligger og smiler inde på en kommode. Hvis personen ikke er hjemme, så aflever materialerne igennem brevsprækken